Synes du, der er noget galt i børnearbejde? Det kommer rigtig nok an på. Selvfølgelig, hvis man udnytter børnene at gå arbejde i stedet for at gå i skole, så er det da helt galt, ja. Ja, det gør det. Så sådan. Man skal ikke bruge børn til at arbejde. Det er dårlig arbejdskraft. Nej, det kan være god arbejdskraft, men det er ikke særlig... Det er ikke... Man skal ikke udnytte børn. Men er det ikke i orden, at de arbejder, hvis deres familie ligger syge, at de vil dø, hvis de ikke får nogle penge? Nej, det synes jeg faktisk ikke, det er. Det hele er jo galt, jo. Ja. Altså, jeg kan jo godt... Jeg er sådan... Altså, de tjener jo penge til deres familier, ikke også? Så man kan jo egentlig godt sige, at det er meget godt. Det er jo bare hårdt, hvis det er, at de skal gøre det 12 timer. Er det i orden, at der er 215 millioner børnearbejdere i verden? Det er ikke okay. Børn burde ikke skulle arbejde. Nej. Børn burde være børn. Ja, Og lege. og lære. Og lære. Nej, det synes jeg selvfølgelig ikke. Er det ok at lade børn i alle aldre gå i skole, arbejde og ikke bo hjemme? Først så får de jo ikke en ordentlig uddannelse. Det kan man jo ikke, når man arbejder. De arbejder jo ikke bare, de arbejder hårdt. Ja. Altså det er voksenmandsarbejde, de laver. Så nej, det er ikke i orden. No, 3 år. Ja, okay. Hvordan undgår man at købe produkter produceret af børnearbejdere? Man kan købe noget, der er produceret i Kina. Så er du sikker, men det er svært. Ja. Yes, I don't have to buy these clothes. Yeah. But is it okay if the children works because their parents are sick and dying to make money so they can buy food? It's not okay, but they have to do this. Så hvis jeg finder ud af det via branchen, så køber jeg det. Rysten. Ja. Det er ganske enkelt rysten.